Goda tj, goda tj, goda tj. Duktig! Det var flot. Og så bare release. Duktig! Det var flot. Touch, dygtig, god dygtig, touch, dygtig, dygtig, wow, det var flot, wow, dygtig, dygtig pige, det var flot, dygtig. Ja, slalom, ja, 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 dygtig! Dygtig! Det var flot! Ro! Oh. Slalom, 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 slalom! Shhh! Go! Nu! Dygtig! Og afsted. Og afsted. Dygtig. Det var flot. Dygtig. Touch. Good touch. Touch. Dygtig. Okay. Dygtig. Yatch. Afsted. Skift. Arm på. Go. Vippe, vippe, vippe. Okay. Dygtig. Og release. Dygtig, hvor var du skrab. Dygtig. Det var flot. Dygtig, pige. Sejeste. Hvor var du dygtig.